Vi byder velkommen i præstens værksted. Vi skal snakke om teksten til anden søndag efter Hellig Tre Konger. Vi plejer at indlede vores samtale her hos dig, Erik Ladegaard, med at se på en af dine julekrybber. Og i dag skal jeg love for, at der er fest og farver på bordet. Jamen, det passer jo meget godt til søndagens evangelium om brylluppet i Kana. Så er der gang i den i Kana, og det er der også hvert år i Krakow. Og det er den, vi har herover mod mig? Ja, begge julekrybber er sådan set købt i Krakow. Ja. Altså polske julekrybber. Og det er jo dem, der har givet os ideen til sådan en julekrybbekonkurrence, som vi holder hvert år. Og den røde herover er lavet i flødekamelpapir. Og den forestiller Mariakirken i Krakow, den store kirke, som julekrybbekonkurrencen den tager udgangspunkt i. Og så går de gennem byen med krybberne i procession og ind i kirken i Krakow, og så udpeges årets smukkeste julekrybbe. Om det er den her af flødekamelpapir, der er vundet det år, eller om det er den her over, som jeg også synes er rigtig festlig og farverig. Og en meget morsom detalje ved den her julekrybbe, det er jo, at hyrderne af en eller anden mærkelig grund er gjort til sådan nogle polske jøder med hat på. I kan se, der er en, der kommer herover med et lille lam på armen. Jeg sagde til dig, jeg troede næsten, de er nået at være hjemme og skifte tøj. Ham i midten står med kontrabassen. Han skal nok til at spille op til dans, eller hvad? De går nok direkte til bryllup i Kana. Men den tid, vi er i nu, den hedder jo epifanitiden. Lige præcis. Åbenbaringen. Og vi skal høre det lille Jesusbarn åbenbarer sig i forskellige ting, han går og gør. Ja. Og vi skal faktisk høre om det første under, han gør også i sit liv. Lige præcis. Vil du ikke prøve at læse den i teksten i sin helhed? Jo. Så kan vi tage en lille snak om bagefter. Ja. Og det er fra Johannes evangeliet kapitel 2, vers 1-11. Den tredje dag var der bryllup i Kana i Galilea. Og der var Jesu mor med. Også Jesus og hans disciple var indbudt til brylluppet. Men vinen slap op, og Jesu mor sagde til ham, de har ikke mere vin. Jesus sagde til hende, hvad vil du mig, kvinde? Min time er endnu ikke kommet. Hans mor gik til tjenerne, gør hvad som helst, han siger til jer. Der var der 6 vandkar af sten. De stod der efter jødernes regler for renselse og rummede hver 2-3 spande. Jesus sagde til dem, fyld karrene med vand, og de fyldte dem helt op. Og han sagde til dem, øs nu op og bær det hen til skafferen. Det gjorde de så. Men da skafferen havde smagt på vandet, der var blevet til vin. Han vidste ikke, hvor den kom fra, men det vidste de tjenere, som havde øst vandet op, kaldte han på brudgommen og sagde til ham, man sætter ellers den gode vin frem først, og når folk har drukket godt, så den ringer. Du har gemt den gode vin til nu. Dette gjorde Jesus i Kana i Galilea som begyndelsen på sine tegn, og åbenbarede sin herlighed, og hans disciple troede på ham. Det er det første under, siger vi så, eller det første tegn. Og der er vel forskel på, om vi bruger ordet under eller tegn. Ja, altså jeg tror faktisk, at man kan sige, om de fleste af Jesu under, om ikke alle, det har jeg ikke lige sådan tænkt igennem. Men Jesu under var tegn. Ja. Men det er Johannes evangeliet, der gør et særligt nummer ud, ligesom at sige, det var det første under, Jesus gjorde, og det første tegn på Guds kærlighed. Det er jo, vi kunne kalde det en ordhandling. Altså, ser vi rødt, trafikløs, så ved vi, det betyder stop, og gul, vent, grøn, kom. Ser vi brylluppet i Kana, så ser vi glæde, altså skænk vin, skænk glæde, sagde man i gamle dage. Og glæden kommer fra Gud. Det er Guds glade hilsen til menneskeheden, altså juletidens budskab. Et barn er født os, en søn er os givet. Han er det glædelige budskab fra Gud. Og det skulle det tegn vise dem i Kana. Gud vil sit folk. Gud vil mennesker. Gud vil frelse. Gud vil det glædelige budskab. Når de så vin, så de glæde. Og når de så Jesus, så skulle de se glæde.
Og det ved Maria jo faktisk også. Altså hans mor ved det og viser jo tjenerne hen til Jesus. Ja. Og siger, prøv lige at spørge ham. Hun ved, han kan gøre noget. Ja. Uden at det virker påfaldende og så videre, så får hun lige stille tjenerne lidt derhen. På den måde så bliver Maria jo et fantastisk eksempel på, hvad det vil sige at være et troende menneske. Hvad det vil sige at forlade sig på Guds løfter og Guds ord. Sådan gjorde hun jo helt i begyndelsen oppe i Nazaret, da englen kom til hende og sagde, du skal blive med barn, og det barn, som du skal føde, skal sidde på den højeste trone. Han skal være Guds og Davids søn. Og de ord gemte hun i sit hjerte. Og sådan gemmer Maria Jesu ord i sit hjerte, og har så meget tillid til de ord, så hun bare går hen til tjenerne og siger, gør, hvad han siger. Han havde ellers været lidt afvisende over for hende, kan vi næsten mærke i teksten. Kvinde, hvad vil du have, at jeg skal gøre nu? Siger han om sin mor, ikke? Men altså, hun ved bare, at han er glæden fra Gud, og I skal bare gøre det, han siger. Altså, hun overlader det til ham, siger ikke, hvad han skal gøre, men nævner bare problemet. Og så er det op til ham at løse det, hvis han vil. Og han gør det jo grunden uden det helt store postyr, fordi jeg tror, der er mange af bryllupsgæsterne, der slet ikke fandt ud af, hvad der skete. Ja, altså, og det er jo det, de andre tjenere også brokker sig over, ikke sandt? Altså, den gode vin skulle have været noget før. Altså, hvad har du gang i? Er det fordi, det er sådan en sparebryllup, eller hvad? Så de har drukket sig sådan godt tilpasse i dårlig vin, og nu kommer den gode vin. Og på den måde, så står det jo skarpt, at det, der kommer fra Gud, det er det bedste. Det bedste af det bedste kommer fra Gud, og smag og se, at Herren er god. Jeg læste en prædiken over teksten også, og der var en, der havde givet sig til at beregne, hvor meget der er i grunden de der kar. Ja. Det er en 600-700 liter. Ja. Så det er jo noget vin, der blev drukket. Ja, men han konkluderer så, at selvom vi ikke drak det hele, så er det netop det vin, vi andre skal leve på rent symbolsk. Ja. Fortsat. Det kunne man jo også lægge i teksten. Ja, der er meget til års. Skulle gerne have været, kan man sige. Men dengang, der holdt de jo altså også nogle kæmpestore fester, altså en bryllupsfest var en uges varighed, og brudeparret var konger og dronninger, og man skulle gøre, hvad de sagde i den uge, bryllupsfesten var. Så jeg ved ikke, hvor mange der har været til bryllup, men det har formentlig været en hel landsby, der har været inviteret til bryllup. Men 600 liter vin, god vin, det har i hvert fald været nok til en uge i hvert fald. Det har været en god uge. Ja, det har været en rigtig god uge. Men teksten, kan man sige sådan noget med, at den skal lære os, at vi skal høre efter Jesu ord, tro det og gøre det. Ja, altså jeg synes, Maria kan lære os, at vi bare skal nævne vores problemer for ham, i tillid til, at han ved vej og måde. Han skal nok finde ud af, hvad der skal til. Så vi må komme til ham, som Maria kom, og nævne vores problemer, vores glæder for ham, i tillid til, at han skal nok finde ud af det. Og så skal vi gøre, hvad han siger. Lytte til hans ord. Gå på det ord. Ved man noget om, hvordan et bryllup sådan ellers foregik på Jesu tid? Ja, altså der er jo beskrivelse af, hvordan bryllupper foregik. Jeg er ikke sådan lige skarp på det lige nu, men de varede en uge, og de blev jo viet under sådan en baldakin, en stjernehimmel, som også mindede om Guds løfter. Abraham blev sendt ud i nattehimlen, se op på himlen, prøv at tælle stjerner, og så har du en fornemmelse af, at Gud vil velsigne med mange børn. Og sådan blev man jo viet under en baldakin, sådan en stjernehimmel, for netop at blive mindet om Guds gamle løfte om, at han ville velsigne sit folk. Det vil sige, stjernen, som vi hører om julenat, den kommer igen i bryllupsritualet så næsten. Det kan man sige. Og det, at det skete på tredje dagen, det var netop tirsdagen, den dag, hvor der var to velsignelser i skabelsesberetningen. Den dag blev de fleste bryllupper holdt i Israel, og for så vidt også stadigvæk. Tirsdag er en rigtig god dag i Israel at fejre bryllup, fordi der var to velsignelser i skabelsen på den dag. Hvilke to var det? Jamen, det kan vi jo læse om. Nu har jeg ikke lige Bibelen her, men Gud velsignede to gange på tredje dagen i skabelsen, og derfor holder man tit bryllup, og derfor bliver der holdt bryllup i Kana på tredje dagen. Kan man også lægge det i teksten, at her møder vi ikke en straffende Gud, men en glædens Gud? Fordi Jesus kunne godt have sagt, at det her det er et sølv bryllup. Nu slipper vinen op, vi går, folkens. Ja. For han havde alle sine egne folk med os. Ja.
Han kunne have ladt dem ligge, som de havde redt. De var dårligt forberedt til bryllup, og så kunne de bare, Jan har sagt, lære det. Og have lavet en postyr ud af det. Ja. Altså han kunne have blameret dem og gjort dem til grin, eller bare gået, som du siger. Ikke? Men det gjorde han ikke. Han gjorde festen endnu bedre. Glæden endnu større. Det første under her, det er vel også og tegn. Det er vel også sådan noget, som er helt spændende som præst at udlægge, fordi vi kan jo se hele sceneriet for os. Ja. Er det ikke en af de tekster, der er spændende også at lave en prædiken over? Jo, men det er jo en vidunderlig tekst. Altså på alle måder en glad tekst. Altså det første, Jesus gør, det er at gøre festen endnu bedre. Det liv, vi lever her, det er en glæde, og det er til glæde. Gud vil glæden i vores liv. Og det sidste under, det sidste tegn, han gør, det er også med liv og glæde at gøre, for Lazarus bliver vakt til live som det sidste tegn ifølge Johannes evangeliet. Så Gud vil glæden, og Gud vil, at den glæde allerede skal begynde her og nu i vores liv, ved vores bryllupper, i vores hverdag. Men det med under og det med tegn, vi står jo også som nogle mennesker, der lever her i det 21. århundrede. Vi vil jo gerne forstå alting. Og her er virkelig noget, både vandet, der bliver til vin, Lazarus, der kommer ud af graven næsten, stinkende. Ja. Vi kan ikke forstå det. Vi skal bare tro det. Ja, men sådan er livet jo underfuldt. Altså, sådan er kærligheden underfuld og uudgrundelig. Det smukkeste, vi har, det er jo noget af det mest uforståelige også. Hvordan kan to mennesker blive glade for hinanden og livet igen følges ad? Det er da et under, når kærligheden får lov at råde. Det lille Jesusbarn her viser sig så i mange situationer. Ser vi det i dag, synes du? At vi har en tro, der kan bære os? Det synes jeg, jeg oplever rigtig mange eksempler på som præst i min hverdag. Både når jeg møder dåbsforældre, når jeg møder konfirmanter, når jeg møder par, som ønsker at blive viet, og jeg har sagt ikke mindst, når jeg møder mennesker, der skal tage afsked med livet på den her side af døden, så oplever jeg mennesker, for hvem troen virkelig betyder noget. Det gør en forskel i vores liv, at evangeliet er nået op til os, uanset hvilken alder vi taler ind i eller drøfter evangeliet med. Vi har været i Polen og set på julekrybber. Vi har snakket om teksten i Kana. Tak, Erik Ladegaard, for samtalen. Vi er tilbage igen i næste uge med nye samtaler her i Præstens Værksted. Og jeg er næsten sikker på, at vi har en ny julekrybbe på bordet igen. Ja.